Det er sgu alt for varme. Det er meget sne på. Det er sgu grønland, der siger det. Men det er kun en tur lige. Peter Rad, Peter Rad, også det? Han gør jo. Hvor går det dumme? Hvor går det dumme? Må du nå mig? Jeg har dem et andet rapport. Jeg har dem et andet rapport. Jeg har nået at komme et rapport. Jeg har nået at komme. Er du med mig et andet rapport? Jeg må bare have mamma. Hvad?
Some more.